Hvorfor er du spejder? Fordi det er rigtig sejt at kunne sætte bål med kun én tændstik. Hvorfor er du spejder? Fordi med det her tørklæde, så kan jeg snakke med alle. Med Anne, hvad er egentlig det sejeste ved at være spejder? Det er nok at komme på lejr. Det er super sejt at møde nye mennesker. Okay, har du været på nogle sejlejre, eller hvad? Ja, i Schweiz for ikke så lang tid siden. Det var en virkelig fed lejr. Tog I helt til Schweiz for at tage på lejr? Er græsset ikke det samme i Danmark? Altså, der er sådan verdens pigespejdercenter i Schweiz, tæt på Allenburg. Og der er 4 i verden, så det er pænt sejt at komme derned, og så er det også at opleve nogle helt andre spejderting, end dem man ellers plejer at lave. Okay, men hvad lavede I så af spejderting dernede? Altså, vi rappellede blandt andet ned fra sådan en kæmpe bjerg, ned i sådan en kløft. Jeg tror, det var 35 meter. Hold da op, det var godt nok helt vildt. Ja. Hvad lavede I ellers dernede? Altså, der var nogen, som hikede op i bjergene. Og så lavede de sneboldkrig deroppe. Kom de så højt op i bjergene? Ja. Hvor fedt. Mødte I så andre spejder, eller var det bare jer dernede alene? Altså, der var nogen fra USA, og så var der nogen fra England, og der var også nogen fra Australien. Okay, fedt. Snakkede I så med dem, eller hvordan? Ja, altså, vi snakkede en del med dem, med nogen fra Texas. Ej, hvor fedt. Ja, vi har faktisk deres Facebook, og alt sådan noget, vi holder kontakten. Ej, hvor dejligt. Ja. Hvad lavede I ellers af ting dernede? Rappellede I hele ugen? Nej, altså, vi var også i sådan en adventure park. Okay. Det er sådan noget, hvor man prøver sådan en masse forskellige ting. For eksempel som, vi havde en kæmpe svævebane, sådan ned over sådan en brusende flod, og det var virkelig fedt. Altså, det lyder også mega fedt. Så når I var der i Schweiz, så snakkede med de der amerikanere, de laver vel det samme spejder som os? Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg tror, vi var de eneste, der sov i telt. Og de vidste overhovedet ikke, hvad rappel det var, eller noget som helst. Og de lavede ikke engang bål. Ja, de har en bål. Ej, hvor syret. Det er jo det, som jeg forbinder med spejder. Hvorfor er du spejder? Fordi jeg har mine erfaringer på armen. Hvorfor er du spejder? Fordi at vi kun er piger. Så det er os, der laver maden, og det er os, der hugger brændet. Hvad laver I egentlig til spejder? Det hedder måske, hvad laver vi ikke? Vi laver sådan cirka alt. Vi går sådan lige fra at kunne klare sig i naturen til bål og pioner. Men udover det, så er vi også sådan på wellness-ture og lægger ansigtsmasker og laver sådan set alt muligt forskelligt. Er det det eneste, I laver? Altså, hvad med sådan noget perler? Leger I aldrig med perler? Nej, altså perler, VK, hvor Kristrup, det hænger ikke sådan helt sammen. Vi er sådan meget mere udendørs, og perler sådan lidt gammeldags. Jamen, er spejder ikke også bare gammeldags? Nej, spejder det sådan, det kan være alting. Det kan både være nyt, men det kommer an på, hvilke ledere man har. Sådan, vi har unge ledere, nye ledere, sejledere. Unge ledere, hvad er det for noget? Unge ledere, det er, hvor du sådan, lige fra du er sådan rykket op i troppen og har været der et eller 2 år, kommer du på et kursus og lærer sådan at klare dig virkelig udendørs og lærer sådan at håndtere konflikter og lære alt muligt om vores korps og generelt møder nogle seje venner. Har du været på sådan en kursus? Ja, jeg har både været med som deltager og som leder. Hvornår var du afsted? Jeg var afsted i efterårsferien, og der var jeg afsted som leder på det yngste kurs, på det nyeste kurs, det hedder sådan ung leder. Og jeg var afsted på etteren, hvor de sådan virkelig lærer at leve udenfor og bygge, eller pionere og sove sådan på forskellige måder og lave mad sådan med bål, men uden gryder og potter og også sådan at lave mad med sådan en stagnol og sådan mange forskellige ting. Hvor gamle er de, når de lærer sådan noget? De er mellem 11, 12 og 14, sådan derimellem ligger det. Det er i hvert fald det, der har været, men for det meste så er de 12 til 14. Men kan de godt klare sig selv ude i naturen? Ja, de kan da ikke selv lave mad? Nej, altså de får også hjælp til det, hvis de virkelig går galt, men de har også opskrifter og hjælper hinanden og sådan forskellige ting. Så spejder handler meget om at hjælpe hinanden? Ja, det gør det. Det handler om teamwork og kunne finde ud af at dele opgaverne og ikke kun sige, jeg gør det, og jeg gør det, og jeg gør det, men også sådan sige, at du er god til det, så derfor så kan du gøre det og hjælpe dem, fordi de er ikke så gode til det. Og ja, det handler meget om teamwork. Ej, hvor sejt. Så kan du også skulle blive spejder. Det ville være en helt vildt god idé. Hvorfor er du spejder? Fordi det bare er hyggeligt at ligge i en sovepose og spise slik.
Hvorfor er du spejder? Fordi vi får venner på tværs af alder og på tværs af grænser. Jeg har hørt noget om, at spejder er ret tosset. Hvad er det for noget? Jo, men det er du nok ret i. Spejder er ret mærkeligt. Blandt andet her i VK, der har vi noget, der hedder de 3 hellige G'er. Det er Google, gaffatape og gummistøvler. Selvfølgelig kan man ikke leve uden Google. Det ved man, hvis man er gået i skole, og man ved det, hvis man har spejder. For man har bare brug for at finde ud af så mange mærkelige ting som spejder. Så er der gaffatape. Gaffatape kan bruges til at lappe alt. Om det så er ens telt, ens gummistøvler med hul i, eller hvis man har udlagt sin gaffel midt i ugen. Og så sidst er der gummistøvler. Specielt i VK har vi noget for mærkelige gummistøvler. Og det er rigtig vigtigt for os at bruge gummistøvler, fordi de er super praktiske, når man går igennem en masse mudder, eller det er helt vildt vådt uden for os. Men altså, spejder burde I ikke kunne klare alting med blad og spyt? Altså, I skal vel ikke have gaffatape med? Jo, selvom man er spejder, kan man godt være moderne. Spejder er faktisk blevet rigtig moderne på det sidste stykke tid. Altså, vi kan også gå i All Stars, og vi går også i fedt tøj, selvom vi spejder. Okay, cool nok. Men hvad får man ellers ud af spejder, ud over gummistøvlerne? Man får rigtig meget ud af det, også personligt. Man får udfordret en masse af sine rygter, og for eksempel mig, så har jeg overvundet min højdeskræk ved at gå til spejder. Hvad er du mest stolt af på din spejderuniform? Jeg kan næsten lige kigge det hele igennem, der er pænt mange ting efterhånden. Jo, det må være den her, som er en projektpinde, som betyder, at jeg har lavet ting på national plan, og ikke kun her i gruppen. Hvad er du mest stolt af på din uniform? Altså, det er jo rigtig svært at vælge, fordi jeg har så mange seje ting på uniform, og ting jeg har gjort. Men den sejeste, det er nok min 10-årsstjerne. Den fik jeg, fordi jeg har været spejder i 10 år, og det kan man virkelig være stolt af. Hey, vi spiller Fireballs! Hey, kast! Hvorfor er du spejder? Fordi vi holder sammen med tykt og tyndt. Hvorfor er du spejder? Selvom vi kan morse, så er vi også Facebook, så find vores gruppe.